Hej, Twist. Ja, er du også sulten? Du får mad om et par minutter. Kom ind. Hej, Finn. Ja, hej. Hej. Kom indenfor. Tænk på, om du har nogle æg, jeg må låne. Ja, men hvor mange skal du bruge? Bare 2. Jeg tror, jeg skal bage en lille æbletærte. Det har jeg helt bestemt. Det lugter rigtig godt. Får du gæster? Nej, gæster? Nej, det får jeg ikke. Men du ved jo, jeg har Twist. Ja. Men tak, jeg kommer tilbage med dem i morgen, ikke? Ja. Ha' det godt, Finn. Ja, i lige måde. Ja, Twist. Nu skal du bare se. Det er rigtig godt for dig. Værsgo. Hej. Så er du fri. Nå, Twist, nu tror jeg, det er tid at gå hjem. Kom nu her, kom.